Chauffør, min telefon! Den må ligge nede på restauranten. Hold lige ind til siden, vi skal lige have tracket den. Jeg har fundet dem. Prøv at se, hvad jeg har lånt på ubestemt tid. Og der, det sygeste er, den her er den sygeste af. Prøv at komme og kigge. Prøv at komme. Se her. Se her. Det er en tidsrejse-app. Så længe der er dækning, så kan du bare rejse mellem tid og sted. Jeg tror ikke på, at det er ren løgn, det der. Seriøst? Okay, prøv at se her. Hvor vil vi gerne hen? Pigernes samlingsrum. Pigernes samlingsrum. Okay, lad os gøre det. Se. Adresse. Tid. Her. Sådan. Shit. Det virker sat, det der. Hvad sker der? Hvad sker der? Shit. Okay. Der er ikke nogen piger. Fuck, det var så vildt. Fuck, det var noget. Ja, fuck, det virkede. Det virkede. Skal vi tage og spise nu? Ja, det kan vi gøre. Fuck, du er sulten. Jeg skal til mig. Okay. Fuck. Okay, wow. Ja, det er fedt det her. Hallo, skal vi have noget at spise? Jo, jeg går ud og tager mig. Okay, nice. 5 rigtige hovedtal skal man altså have, hvis man vil vinde aftenens store præmie. Det er 69 millioner kroner, der er i spillet i aften. Man skal selvfølgelig også råd til at invitere hele den pukkelrykkede familie eller venner. Aftenens 4. hovedtal er nummer 17. Dude, tjek lige det her. Gæt du noget millionær? Trækker vi aftenens sidste og 5. hovedtal i trækning om de 69 millioner kroner. Ja, hvordan tror du? Og det blev nummer 27. Det er millionær! Jo. Prøv lige nu. Hvad? Hurtigt væk, hurtigt væk, et eller andet sted. Fuck, væk. Fuck, hvorhen, bare nu. Hvor fuck er det? Vi er i år 13. År 13? Vi er nødt til at komme væk herfra. Vi skal få os tilbage. Der er ikke noget 3G. Nej!